Hej alle sammen og velkommen til den her video. Shh, shh. Balu er festdag. Hvad skal han overraske? Han skal have en lille morgengave. Nej, hvor den grim. I dag er det Balus fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Tillykke med det. Tillykke, Balu. Hvordan føles det endelig at være blevet et år? Og du er jo fødselsdag her den 6. november. Synes du, det er en god dato? Han vil bare gerne have alene tid med sin snack. Balu er simpelthen blevet et år i dag. Det skal vi fejre. Det skal fejres. Du er blevet et år! Så følg med i dag, fordi vi skal lave forskellige sjove ting med Balu. Først skal vi lige pynte op og forberede hans fødselsdag. En fødselsdag er jo ikke en fødselsdag uden en kagemand. Jeg kan ikke engang spise det. Men vi skal i hvert fald ud og hente en kagemand, så skal vi selvfølgelig også have en gave til Balu. For det har vi ikke købt endnu, så lad os komme ud og shoppe til Balu. Vi har tænkt os at fyre igennem de her indkøb. Vi skal hente nogle pakker, vi skal hente kagemand, vi skal faktisk hente vores nye sofabord. Så der er faktisk også plads til en lille fødselsdagsgave til os på Balus fødselsdag. Men vi skynder os, så vi kan komme hjem til Balu. Så har vi fået hentet nogle ting. Gardinen stinger. 5 gardiner, masse pakker i bagagerummet. Vi mangler stadig nogle ting, så nu kører vi til Jysk. Henter vores sofabord. Yes. Jysk. Endnu en gang. Nu skal vi have vores sofabord. Plads til, altså, det er lidt svært at få plads til alt det her. Sådan her ser vores bagagerum ud lige nu. Yes. Og sådan her ser det ud herover. Tror du godt, vi kan køre sådan her hjem? Ja. Det lykkedes! Nu fik vi simpelthen lyst til en burger. Og når man har lyst til burger, så må man godt nogle gange få burger. Ja, det spiser vi jo aldrig. Hvad kan jeg gøre for dig? I har nogle veganske burger, ikke? Veganske eller vegetariske? Okay, ja. Hvad hedder jeres veganske? Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Veganske, der har det, der hedder barbecue plant beef og en... Så vil vi gerne have 2 barbecue plant beef. Ja. Og så bare en mellem cola zero, og det er sådan set bare det. Hej. Mange tak. Og en god dag. Tak lige meget. Det var Mikas idé at købe plantebaseret. Det er fordi, vi har prøvet dem her før, og de smager vildt godt. Barbecue plant beef fra Max Hamburger. Ej, jeg kan jo ikke, jeg kan ikke spise her. Så efter vi har spist den her, så skynder vi os til Kvickly og henter Balus kagemand. Kan den bare op på den her kasse? Ja, ja. Den kommer bare ovenpå her. Okay. Stop, det smager godt. Okay, jeg har fundet nogle ting, lige han sidder i bilen. Jeg vil lige vise de ting, jeg har fundet til Balu i gave. Super, jeg havde givet med Lene. Vi har fundet noget legetøj. Så har vi fundet ting her. Rigtig larmende. Så har vi fundet en larmende mus. Åh, shit. Så sådan nogle her yoghurt drops. Jeg tror, han kommer til at elske dem her. Jeg har aldrig set det før, så jeg tænkte, det kunne være sjovt at prøve. Så skal vi altså også lave noget lidt anderledes til ham. Nemlig noget lækkert kød. Selvfølgelig skal han ikke have alt det her. Han elsker sådan noget her, er jeg ret sikker på. Så nu går vi lige til betaling, og så skal vi hjem til Balu. Hvad så, vil du gerne ind? Hold da op. Det var kagemand. Ej, jeg bliver ved med at tage den her. Okay, så er det vist også på tide at komme hjem, eller hvad? Jeg mener, der er der plads til lidt mere i den her bil. Nu skal vi ind og hygge med Balu og spise kage og se vores nye sofabord. Hej Balu! Skal vi ind til dig nu? Nej, vi har fået godt af der, Mika. Ej, der er mange pakker over det hele. Der var ikke låst. Var der ikke? Er det mig, der ikke er det? Hej. Balu, så kunne du da bare have smuttet ud. Hej Balu. Så kommer der sofabord. Der er en, der er glad for at se et sofabord, hva'? Hvorfor handler den her video næsten mere om sofabord? Det er simpelthen blevet tid til en kagemand-reveal. Klar til at se din kagemand, som du desværre ikke må spise noget af. Som faktisk bare er en dårlig undskyldning for at spise kage. Jeg siger smil og Mika. Balu 1 år! Hvor er den flot! Okay. Ej, frøderen. God vinkum, ja. Balu ved bare, at det her er en gave til ham. Hvad sker der, hvis man trykker på din gave, Balu? Aldrig har set før, så nu skal vi altså lige... Det er sådan nogle små yoghurt ting. Han kunne ikke lide det! Han gad ikke spise den. På en hunds fødselsdag kan en hund selvfølgelig have steak. Er det overhovedet steak? Det er kød. I hvert fald oksekød. Og selvfølgelig skal du ikke have for meget af det, for så får du dårlig mave. Det er til aftensmad.
Okay. Wow. Selvfølgelig skal vi ud og gå en god lang tur med Baloo. Det er jo den bedste gave, man kan give til Baloo overhovedet. Det er jo hans favoritaktivitet, så let's do it. Så er vi ude i skoven og går tur. Eller vi går ikke tur lige nu, men det gør vi lige om lidt. I tænker sikkert. Hold da op, Nick og Jasmin. Hvad er det for noget lækkert tøj, I står i? Det er simpelthen noget tøj, vi har fået hjem fra noget, der hedder Revolution Race. Og hvis I ikke ved, hvad Revolution Race er, så er det en masse forskellige friluftstøj til for eksempel hiking, vandreture og en masse andre udendørs aktiviteter. Og det tøj, vi har fået hjem, det er simpelthen noget varmt tøj. Der er både fleece og jakke. Der er altså også til de andre årstider. Du kan også få shorts og tage til de varme lande og hike med deres tøj på. De har sindssygt meget forskelligt. Også sådan accessories og alt muligt. Og vi har simpelthen indgået i samarbejde med Revolution Race Hiking. Det er også noget, vi vil gøre mere af. Vi drømmer i hvert fald hele tiden om at tage til et andet land og hike. Og så er det også bare mega lækkert at have noget mere praktisk tøj. Og det kan man sige, at det her tøj virkelig er. For det fede ved tøjet er, at det altså også er stilet. Hvis I også synes, Revolution Race lyder som noget for jer, har vi også fået lov til at give jer en rabatkode. Og den hedder JASMIKA15. Den giver simpelthen 15% på alt deres tøj inde på hjemmesiden. Så det skal du altså lige gå ind og tjekke ud, hvis der er også link i beskrivelsen. Og nu synes jeg altså bare, at vi skal gå igennem vores outfit. Lad os starte nedfra. Det første det er de her ultra lækre stretchy sokker, som er perfekt til løbeture og vandreture. Bukserne, som vi har på, de er sindssygt behagelige. Det er nogle multifunktionelle hybridbukser. De kan alt muligt. Der er for eksempel en lynlås her, så når man lyner den ned, så er der et ventilationssystem. Du har det varmt, så kan du bare lige rulle ned på den her, og så kommer der en masse luft ind i bukserne. Derudover har de også forstærkninger på knæene, på sædepartiet og på underbenene. Og så er der altså også en masse lommer på de her bukser. Det elsker jeg. Så har vi de her fleece på. Dem kommer vi til at bruge rigtig meget resten af året. De er både mega stilede, og så de er altså også virkelig varme. Altså jeg synes, min er sindssygt fed. Der er også hætte på. Og jeg elsker også bare den her farve, den har. Din har også sådan en lille rød farve her. Super nice. Min favoritting, jeg har fået hjem af den her omgang, det er den her jakke. Den er også bare flot. Den er virkelig lækker. Den har sådan lidt et forårudtryk. Jeg synes, den er sygt nice. Og jeg har også fået en sindssygt lækker jakke. Altså jeg tror, det er den varmeste jakke, jeg nogensinde har haft. Den er virkelig sådan dyneagtig. Og jeg er glad for den. Altså, jeg elsker at bare løbe hunde omkring os lige nu. Jeg ved ikke engang, hvor den der hund kom fra. Og til sidst, så har vi Revolution Race hue på. God ny hue. Den er dejlig varm. Vi matcher. Husk at bruge rabatkoden JASMIKA15 for 15% rabat på alt. Og ellers så bare brug linket i beskrivelsen. Det kan være, at I vil købe en gave til en af jeres kære, eller I vil have noget selv. Nu er vi fortsat lidt på vores tur, så følg med. Nu har vi altså gået en god lang tur. Baloo, han har fået duftet, han har fået teaset, han har fået løbet. Jeg tror, Baloo har haft en dejlig fødselsdag indtil videre. Og han er drivvåd. Han er våd som en våd klud. Nu skal vi hjem, hygge, spise kage, samle sofabord. Lad os komme hjem. Vi er hjemme igen. Baloo, han er blevet så beskidt. Han skal have et bad. Så nu laver vi et hurtigt bad til Baloo. Det er blevet tid til mad. Så vi laver noget aftensmad nu, fordi vi er meget sultne her. Skal Baloo simpelthen også have noget steak eller oksekød. Så vi laver noget af det kød til ham. Der er det. Fylder det ned, så det ikke er sådan noget varmt mad. Og selvfølgelig overhovedet ikke det hele. Gemmer en masse. Her ser I så Mikas og min mad. Og her, mine damer og herrer, ser I Baloos lækre måltid. Det er altså bedre end det, hvad det ser ud, okay? Jeg tror virkelig, han glæder sig. Og det ser altså spændende ud. Glæder dig, Baloo. Mums. Asiatisk wok. Tada. Det her det er altså også en mumse tallerken. Og Baloo han er meget excited. Der er noget kedeligt tørkost. Så er der noget lækkert oksekød. Lidt vådfoder. Nogle snacks. Okay. Baloo, skal du ikke smage det der oksekød der? Det var oksekød det der. Jeg tror godt, han kan lide det, Mika. Kan du lide det, Baloo? Baloo, du er jo sindssyg. Vi nåede at se Netflix i 2 minutter. Og nu er han videre til vores mad. Der er ikke mere mad tilbage. Det er blevet tid til at skifte sofabord. Det her, det er simpelthen vores gamle. Og her i, der ligger vores nye sofabord. Bord. Jeg var lige troet, man havde styr på det, hva'? Det her er det nye bord! Ej, det er så tungt. Ej, det er meget lækkert. Hvad synes I om det derude? Er det federe end vores andet? Hvad synes du, Jasmin? Altså, det er mere stable. Jeg føler faktisk, det er pænere. Det er det vores nye. Det er det vores gamle. Du, hvad synes I kommentarer? Jeg tror bare, vi skal dekorere det her lige. Skal vi
vi have en plante eller noget? Ja, hold da op. Sikke en dekoration. Så er det skisme kagetid! Kom her, Baloo. Kan du komme her? Baloo, kan du læse, hvad der står? Det er dig, det der. Så står der Baloo et år. Hvor stort skal vi skære ud? Jeg tager bare hovedet, tænker jeg. Ja. Skal vi tage sådan en arm hver? Ja. Et stykke til mig. Og skal du have noget med marcipanbrød? Ja, tak. Ja, vi starter med det der, ikke? Jeg starter også bare med det der. Ja, det gør du bare. 3, 2, 1. Jeg kan til at spise noget slik. Ah. Wow. God kage. Baloo, har det været en god dag? Glæder du dig til, at du bliver 2 år? Vi fejrer dig igen med Baloo. Skriv derude, hvis I vil se en Baloo fylder 2 år vlog til næste år. Og hvis I skriver det, så skriv, hvad vi skal lave i den vlog. Nu er videoen kommet til en ende. Tusind tak, fordi I så med i den her video. I betyder meget for os. Det gør I virkelig. Tak, fordi I altid kommenterer på vores videoer og liker og abonnerer på vores kanal. Vi synes, det har været en god fødselsdag, og det synes Baloo også. Men vi ses på søndag kl. 10. Hej hej. Hej hej.